Jeg har ventet spændt. Hvornår er det min tur? Nu er haren på vej op, og det er et herligt område, vi er på i øjeblikket. Det er ude på Svanholm. Vi sidder oppe på en bakketop og kan kigge ned på hele banen. Den ligger under os. Det er program nummer 19. Ludvig og Silke. Silke plejer at være lidt urolig. Susanne har lidt svært ved at holde ham. Ludvig er mere rolig. Så er vi ved at være klar, og dunk. En perfekt start. Frem imod det første hjørne. Der skæres lidt. Ludvig ser ud, som om han kender banen lidt. Han ligger nu foran og er tæt på haren. Så skiftes der plads. Silke er lidt foran. Og nu skifter det igen. Ludvig er foran her frem imod mål. Og han har fat i haren. Og der slappes lidt af.